Hej alle sammen, og i dag så skal vi snakke lidt om FaceTime, og undskyld, at det er længe siden, at jeg har lavet noget nyt. Vi går ind her, skriver FaceTime, du kan downloade det på Apples hjemmeside, klikker ind. Lidt. Så kan jeg se, at jeg kommer frem her, og så tager vi iPhone, som også er connected til, ringer med FaceTime op til den her. Så kommer der en accepter fra. Så kan I se, at der er på den her. Så nu kan I se, på den store skærm er min iPhone her. Og på den her skærm kan jeg se mig. Så jeg kan se. Hej. Og det virker meget godt. Og du kan også vende kameraet om her på den her. Whoop. Så du kan se alt det andet. Dog kan jeg så god. Jeg synes, det virker rigtig godt. Og det er jo smart, så kan man ringe sammen og alt det. Det var en kort lille video. Jeg skal nok prøve at lave flere videoer. Vi ses. Hej.